Ja, så selvfølgelig Thomas Berg på en lufttur. Du har haft næsten fem rigtig gode år i Randers FC. Hvordan er det, at skal tage afsked med en klub, man har været så længe i? Det er hårdt. Når man nu har været rundt og sige lidt farvel til nogle folk, så finder man jo egentlig ud af, hvor mange gode folk der er i sådan en klub her. Som er også andet i omklædningsrummet, altså den her samhørighed og det her fællesskab, der er i Randers, det er noget af det, der er med til at bære klubben. Og det synes jeg bare, man kan mærke. Og så er det selvfølgelig, nu siger jeg som den, der forlader skuden, så er det selvfølgelig det, man kan mærke. Det er en taknemmelighed, og den er kun gensidig, fordi det har været mange gode stunder, vi har haft sammen her, oplevelser. Absolut på banen, men også uden for banen. Det er noget af det, der gør den her klub unik. Så ej, det er en hård dag at tage afsked, men jeg har alligevel også det, når man kan mærke, at der egentlig er så mange gode stunder og mange folk, der egentlig også sætter pris på det, så er det måske også et ok sted eller ok tidspunkt at tage afsted på. Så på den vis, så har jeg det egentlig ok, men det er hårdt. Altså, ja, da jeg snakker med Per nede i kælderen, altså, der er det jo med en tårer i øjenkrogen, både ved ham og ved mig. Fordi jeg synes, om nogen, han også er en person, der har været her og bare beviser, at der er plads til alle i den her klub, og arbejder man hårdt, så kan man altså komme langt. Så det er en fed klub, og ja, jeg kommer til at savne den rigtig meget. Du er den Superliga-træner, der har siddet længst i dit job. Giver det ikke også en stolthed altså, at forlade Randers FC på den her måde? Jo, det gør det. Altså, det er selvfølgelig et tegn på, at det også er gået godt. Det er jo sjældent, hvis man ikke har resultaterne med sig, så er det jo sjældent, man får lov til at sidde alt for længe, ligegyldigt hvilken Superliga-klub du er i. Men jeg synes også, det er fortællingen om, at den her kontinuitet, der er, så at sige, de fleste steder i klubben, den har også været med til at gøre noget godt for klubben. Så den er jeg også glad for, den statistik er jeg også glad for. Nu siger jeg, at jeg kan et eller andet sted også aflevere lidt penge tilbage, i og med, at jeg nu også er blevet solgt. Det er ikke hverdagskost for trænere, så på den måde er jeg også glad for det. Men allermest så er det de her gode stunder, der egentlig fylder, og så selvfølgelig også, at man er ked af, at man ikke skal være her længere. Det var også den fornemmelse, jeg sad med i bilen, at nu er det måske sidste gang i hvert fald, jeg kører herned, hvor jeg skal være en del af den her fantastiske arbejdsplads. Vi er her for én ting, det er at gøre fodboldklubben bedre og vinde kampe, og det har vi gjort heldigvis rigtig meget, og også i forhold til der, hvor vi måske burde ligge, og jeg er glad for at kan være med til at aflevere klubben et bedre sted, end da jeg kom. Så tak for det. Du lyder jo til at have haft en rigtig god tid i Randers FC. Hvad er det så, der har gjort, at du tænker, at nu er det tid til at tage videre? Jamen, altså, som jeg nævner, det er også rart at kan aflevere en klub et rigtig godt sted, efter rigtig mange gode oplevelser. Så er det selvfølgelig et tilbud fra en klub, som er bare noget større på alle parametre. Jeg har selvfølgelig også ønsker om, at jeg skal med til at spille om titler, være i Europa hver eneste år, og det er der en endnu større mulighed for dig. Så det er egentlig bevæggrundene for os. Så har jeg selvfølgelig også, nu siger jeg, noget Midtjylland i mit hjerte, i og med at jeg selv både har været spiller og træner der før, så det er også en klub, der betyder rigtig meget for mig, og jeg kunne også med de snakke, jeg nu har haft, der kan jeg jo hurtigt genkende en masse af de folk, som rent faktisk også var derude for de næsten 15 år, det er siden, som jeg forlod klubben. Når du kigger tilbage på de her næsten 5 år i spidsen, du har jo været der i to omgange, men de sidste 5 år som hjemmetræner, hvad husker du så allerbedst? Pokalfinalen, det er jeg ikke sekund i tvivl om. Altså, den dag, den står bare som sådan en enestående højdepunkt, hvor at alting gik op i en højere enhed. Det var fedt. Altså, selvfølgelig ærgerligt, at vi ikke kunne sige, at jeg næsten har haft endnu flere fans med ude på Aarhus Stadion, fordi det er jo der, hvor vi skal dele det med alle dem, der holder med klubben. Og den dag, den står helt sikkert som det allerstørste enkeltstående øjeblik. I din også snart 5 år, der har det heller ikke lykkedes for dig at besejre FC Midtjylland. Er det sådan lidt, if you can't beat them, then join them? Ja, men det tror jeg fik at vide af Jesper Hansen, der var før med hans sædvanlige humor. Nej, det har absolut ikke noget med det at gøre. Jeg har haft et ønske om rigtig mange gange, at vi skulle slå Midtjylland, men det bliver så ikke i den her omgang. Men hvis jeg heller ikke husker helt forkert, bare lige for at blive i den mundre side, så sidst Randers FC, de vandt i Herning. Det, ja. Der var du også cheftræner for FC Midtjylland, så... Ja. Så det er måske meget godt for Randers FC, at du stikker af der? Statistisk set, så er det i hvert fald meget godt givet ud. Thomas, her på falderøbet, er noget, du gerne vil sige til folk i omkring Randers FC? Nu tænker jeg også på fansene. Jamen, altså, jeg vil altid takke dem for en rigtig god opbakning. Jeg synes jo, det der har været fedt, og det har været over de sidste par sæsoner, eller i hvert fald den sidste sæson, altså, så er det bare ligesom om, at ligesom det er andre steder, at der er bare kommet flere og flere til, og den interesse, der er, når vi har haft de forskellige møder her og kampe på stadion, det fortæller jo om, der er en interesse for fodbold, og jeg har altid følt en opbakning. Jeg ved godt en gang imellem, hvor folk snakker om sociale medier og andre ting, hvor at det er oftest det negative, der følger. Men altså, jeg har aldrig mødt en eneste Randers-fans, der anden har været positiv, og
haft en god intention for klubben, og det er jeg glad for. Så det er få, der nogle gange ødelægger det for rigtig mange, fordi der er rigtig mange, der er et godt hjerte her holder med Randers, og dem vil jeg gerne takke for det. Og ligesom jeg også har gjort nede i omklædningsrummet, så det her er jo lige så meget en fortjeneste til staben og de andre spillere, om at vi er kommet et sted hen, hvor at jeg nu får en mulighed for at kan tage et skridt op i min karriereplan. Nu spiller Randers og Midtjylland ikke i samme slutspil, så vi kan jo godt sige held og lykke med slutspil til dig. Tak, og i lige måde. Det har været en fed tid, så tak og held og lykke til alle sammen.